Værsgo, Hans-Jørgen. Kære studenter, på Ripensersamfundets vegne vil jeg gerne ønske jer alle sammen hjerteligt tillykke med jeres eksamen. Også tillykke til alle vores jubilarer, som er kommet her i dag. Jeg håber, I vil få en rigtig god dag. Translokationen markerer for jer overgangen til noget nyt og andet. Væk af skolegangens forudsigelighed, samværet med jeres kammerater og lærere, de fælles studieture, juleafslutningerne i Domkirken og store Heimdal. Og bare for at nævne nogle af skoleårets højdepunkter. Nu venter et nyt liv derude, som til tider kan virke kaotisk, hektisk og uforudsigeligt, og som forfatteren Giuliano da Empoli meget rammende har kaldt for rovdyrenes tid. Hvordan takler vi rovdyr? Det gør vi blandt andet med stærke fællesskaber. Realdania har lavet en stor undersøgelse af, hvad disse fællesskaber betyder for vores mentale sundhed og trivsel. Undersøgelsen blev forhåndsomtalt i en kronik i Berlingske i søndags og kommer til efteråret. Og undersøgelsen fremhæver, at det at have fællesskab og traditioner med gamle skolekammerater, det er faktisk rigtig godt for vores livskvalitet. Det er jo interessant, fordi det betyder, at Ripensersamfundet jo kommer på banen. Ripensersamfundet er foreningen for tidligere elever fra Ribe Kvadratsskole. Vi skaber forbindelser, netværk imellem jer. Det gør og bringer nyt fra skolen og fra Ribe og omegn. Det gør vi blandt andet gennem vores blad, Ripenserbladet, og gennem vores hjemmeside. Overvej nu lige, om ikke det var en god idé at melde jer ind i det fællesskab. Det vender jeg tilbage til. Men nu skal vi til noget helt andet. Først skal vi nemlig have uddelt vores legater. Og Ripensersamfundet uddeler 2 legater, nemlig Dimittendfondens legat og Ripensersamfundets 100-års jubilæumslegat. Begge legater giver vi som anerkendelse af, at modtagerne har bidraget til sammenhold på skolen og udvikling af skolens sociale liv. Indstillingerne er foretaget af skolen. Vi starter med Dimittendfondens legat, og det er faktisk på 7.000 kroner. Om legatmodtageren skriver skolen: modtageren af Ripensersamfundets legat 2026 er en elev, som har sat et stort aftryk siden 1. G. Eleven har et højt fagligt niveau, kombineret med en opvakt nysgerrighed, samt et mod til indimellem at stille de kritiske spørgsmål, hvilket samlet skaber en fremragende studerende. Han har ligeledes været et kæmpe aktiv i skolens sociale aktiviteter, hvor han med sit behagelige og rolige væsen, en god bunke organisationstalent samt vilje til at påtage sig ansvar, har udvist et kæmpe engagement i Heimdal. Udover et stort blik for skolens sociale liv, er han også i besiddelse af et betydeligt konkurrencegen. Det kommer i særdeleshed til udtryk omkring juletid, når han sammen med sin fantastiske klasse formår at skabe et på skolen hidtil ukendt engagement og vilje til at vinde skolens julepølskonkurrence. Jeg vil gerne se Ejner Friis Nielsen.
skal vi have uddelt Repentorsamfundets 100-års jubilæumslegat. Det er på 5.000 kroner. Om modtageren skriver skolen, denne legatmodtager udmærker sig ved stor faglig dygtighed og en vedvarende nysgerrighed i undervisningen. Særligt inden for sprog vises der et imponerende engagement, og vedkommende kan med rette betegnes som en ægte sprognørd. Derudover har legatmodtageren markeret sig gennem interesse og talent for skuespil. Selvom vedkommende ikke er den typiske sportsudøver, bidrager han også på andre måder i skolens fællesskab. Især fortjener han anerkendelse som initiativtager til skolens brætspilklub, der har skabt et inkluderende socialt samlingspunkt for mange elever. Med engagement, initiativ og faglig styrke er han en særdeles værdig modtager af dette legat. Jeg vil gerne se Thomas Overmark Juhl. Stort tillykke til jer begge to. Og lad os så lige vende tilbage til det der med Repentorsamfundet og medlemskab. Vi kan tilbyde jer et medlemskab, som er gratis de første 5 år. Og hvad får vi så for det, kan I måske spørge. Ja, udover et netværk og fællesskab via vores Repentorblad og vores hjemmeside og fremtidige jubilararrangementer her i Ribe, så vil jeg specielt fremhæve 2 ting. I kan for det første søge vores dannelseslegater på 5.000 kroner. Vi uddeler 2 af dem hvert år, og de bliver uddelt til studieforberedende arbejde herunder dannelsesrejser og højskoleophold. Og den kan jeg altså søge de første 2 år fra nu. Og så som det næste, I kan deltage i vores Ribe-symposier, som rektor jo omtalte, hvor I var med sidste år til at løbe arrangementet i gang. Og det gik da egentlig meget godt, hvor vi taler om Kina. I år stiller vi jo altså skarpt på noget andet. Vi stiller spørgsmål, hvad er det gode liv? Og det er jo hamrende vigtigt lige præcis i vores tid at tale om, hvad det gode liv er. Kom og hør, hvad en filosof, en naturelsker og en biskop mener om den sag, og deltage i debatten. Det handler interessant nok også om fællesskaber. Symposiet finder sted den 4. november her på skolen. Det var det. Om lidt afholder Repentorsamfundet sin traditionsrige jubilæumsreception inde i salen, hvor vi inviterer jer, årets studenter, årets jubilarer og skolens personale til at deltage. Her står vi også klar til at modtage indmeldinger fra de af jer, som er blevet så begejstrede nu, at I gerne vil være medlemmer af Repentorsamfundet her fra dag 1. Og så til allersidst, specielt til jubilaren. Vi arrangerer også i år en rundvisning på skolen for de af jer, der har lyst. Vi står klar her ved hovedindgangen kl. 13 for at tage jer rundt. Tak. Ja, så nærmer vi os en afslutning. Tak til dagens talere, til elevtalerne, tak til Repentorsamfundet for jeres interesse for skolen, for at uddele legater til vores studenter, og tak for, at vi nu kan gå til reception i salen alle sammen. Så skal jeg sige, at der er fotografi